komme tilbage. Nu er vi taget ud endnu en gang, og i dag er vi taget tilbage til et velkendt sted, hvor vi har fundet mange sjove ting. Og det skal da lige prøves igen her sidst på året. Og hvad er der med os i dag? Det er dejligt. Så det skal bare nydes. Og så må vi se, hvad vi finder. Så er lige en tur i kanten her. Og der er der rent over at finde. Folk de smider de mest svage ting ud. Rester med flasker. Der ligger en prop fiskgrej. Jeg ved godt, man har taget de gummistoler på i dag. Nej. Vi har aldrig, hvad vi finder. Oh, der ligger der en der. Det er for dyb. Altid sjov at finde. Trofast beast. Første kast. Det føles som om, der er mange sten herovre på bunden. Jeg synes ikke, der var sidste gang. Der er et pind. Masse af magnetisk sten her. En gammel metal og magnetisk sten. Stor jernholdt i sten. Hvor er det? Det er noget vand, vi trækker ind, kan jeg mærke. Får vi gået til alligevel.
Ja, okay. Nu har vi. Min vinkelsliver er mærket på os. Du er da den første. Nå, venner. Det må vist være det for i dag. Men skal vi ikke lige tage og kigge på, hvad det er, vi har fundet? Fiskenet. Vinkelsliver. Lidt plastik med krogen. Og lidt fundet i vandkanten. Kapsler. Igen fundet i vandkanten. Batterier hører altså ikke til i vandet. Gammelt beslag, nogle gamle jernstykker. Og resterne af en landmåler. Pind. Stok. Landmålerstok, det er det vist. Men vi ses igen næste gang. Ha' det godt derude.